You ain't nothing but a hound dog. Så. Crying all the time. Åh, oh, de glor, mand. You ain't nothing but a hound dog. Crying all the time. Well, you never suck my dealer, man. What the fuck? Ja. Prøv lige at rejse dig op og tage bifalden. Yeah. Prøv lige. Jeg skal sat væk tage noget bifalden. Ja, hvad så? Elvis er i huset. Elvis left the building. Men hvad er det? Sådan en gammel ægte par. Hey, live! Og Tove var live! Det var ikke Tove var live. Det var nogen, der lige...